Så folks, velkommen tilbage til Grønbæk Gaming, og velkommen til første episode af Spørg Grønbæk. Hvis I kan recall sidste gang, eller ikke sidste gang i min sidste video, jeg snakkede noget om, at jeg gerne vil prøve at vejlede og rådgive og alt muligt andet pjat til folk, der måske har spørgsmål eller et eller andet. For som udgangspunkt, så er den yngre del af YouTube, der ser mine videoer, så derfor har jeg lidt erfaring på den konto i form af alt ældre. Så jeg foreslår, at folk, de kan skrive til ham på YouTube-indbakken, på Facebook, på Google+. Og jeg mener faktisk, alle links er nede i beskrivelsen, i hvert fald Google+, der er til min privat Google+-profil, og der er til min Facebook-fanside. Og så kan folk skrive spørgsmål, og så vil jeg prøve at besvare dem så godt. Og jeg har nu første video klar i den her serie, og første spørgsmål, som lyder: hvad gør man, hvis man ikke bliver egnet til gymnasiet? Hvilket faktisk er meget sjovt, fordi jeg snakkede noget om, vil du på gymnasiet, altså noget i sidste video. Og så er der en, der spørger, hvis man bliver erklæret ikke egnet. Ja, nu skal jeg fortælle en lille historie. Først og fremmest, da jeg gik i 9. klasse og søgte ind på gymnasiet, der blev jeg erklæret ikke egnet inden for biologi og inden for geografi, som er to fag, der er på STX, altså den almindelige gymnasieuddannelse. Og jeg kom ind alligevel. Altså, det værste, der kan ske, er, hvis du ikke søger ind, du kan sige nej. Eller de kan sige nej. Og det sker for det ofte ikke. Eller det sker, som udgangspunkt ikke, for der er så mange, der søger ind, og mange vil højst sandsynligt være dårligere end en selv, hvis man bare er sådan en middelmådig studerende i folkeskolen. Men hvad har man af muligheder, hvis man tænker, at det her, det kommer til at gå galt? Mulighederne ligger i, at hvis du er 9. klasse studerende, så kan du selvfølgelig tage 10. klasse og prøve på at forbedre dine karakterer. Jeg tror lige, jeg sprang lidt for meget frem med mig frem. Først skal du se på, hvilket gymnasie du vil gå på. Der er STX og HX og HTX, det er gymnasiale uddannelser. Hvor det ene er handelsorienteret, det andet er teknisk, og det andet er det traditionelle gymnasie, hvor du har oldtidskundskab, historie, biologi, geografi og alt det der. Og så fundet ud af det, så skal du prøve, så skal du selvfølgelig søge ind, og hvis du bliver klaret ikke egnet i 9. klasse, så er der muligheden for at tage en 10. klasse og forbedre din karakter, og på den måde komme igennem en 10. klasse. Og en 10. klasse er ikke det sværeste, hører jeg rundt omkring. Jeg tror ikke selv 10. klasse, men jeg hører, at det ikke skulle være det sværeste, og hvis du består en 10. klasse med nogenlunde karakterer, kan din 10. klasses lærer erklære dig egnet til at komme ind. Og så kan du komme ind og tage din gymnasiale uddannelse. Det er en måde at gøre det på. Og hvis man ikke ønsker at tage 10. klasse, så er der nogen gymnasier, der faktisk udsteder en prøve, en adgangsgivende prøve. Det gør mange gymnasier også, hvis du ikke har, hvis du ikke har et godt nok gennemsnit, kan de bede dig om at tage en prøve, og hvis du performer godt til den prøve, så kan du også komme på gymnasiet. Verden, ikke? Så der ligger nogle muligheder for at komme på gymnasiet der. Men igen, du skal være 100% sikker på, hvilket gymnasie du vil. For eksempel et STX gymnasieuddannelse. Den giver dig adgang til alle de kendte universiteter, altså KU, SDU, DTU, I kan slå dem op, hvis det er. Så, hvor du så kan læse videre derindefra. Og der er mange af de fag, du også skal bruge. Men hvis du nu tænker, at du har en drøm om at stå i butik og ledelse i butik og sådan noget, så nytter det ikke noget at tage en STX-uddannelse. Så er det bedre at tage sig en, er det bedre at tage sin uddannelse på handelsgymnasiet, hvor du er mere orienteret på handel og økonomi og så videre, frem for fag, der handler om biologi og kroppen og naturen, og måske fysik, hvordan universet opbygger, hvad ved jeg. Det er en mulighed, hvis det nu er det, du ønsker. Det skal du først være klar med dig selv omkring. Og hvis du er mere til ind til computer, programmering og alt sådan noget, så følger HTX, Handelsteknisk Gymnasium, du tager. Men igen, du skal ikke give op på at komme ind på gymnasiet. Hvis du ikke bliver egnet første gang, og du kommer direkte fra 9. klasse, så ligger muligheden i at tage en 10. eller hvis du allerede ved, du skal på efterskole, så det er jo ikke godt udgangspunkt i at få rettet op på karaktererne, hvis de ikke var så gode i 9. klasse. For det er jo teorien stadig i folkeskolen, 10. klasse. Ellers så kan du tage en prøve for det. Det er også en mulighed.
Og der er en til mulighed. Det er HG. Jeg anser ikke HG for handelsskolen for en gymnasial uddannelse. Det er mange, der ikke gør. Men I får en skide hue alligevel. Du ved, de der huer alle render rundt med og sidder bag på en vogn og tæer sig fuldstændig tosset. Ja. Der er også den mulighed, at du kan søge ind på HG. Der bliver du altid optaget. Det er stort set umuligt ikke at blive optaget. De vil næsten betale penge for, at du søger ind på HG. Nej, det er måske lige overdrivet lidt, men... Du forstår ideen. Det er ikke særlig svært at komme ind på HG. En første års HG, hvis du har taget den, kan du også komme ind på gymnasiet. Så hvis du klarer dig godt på HG, så... På i hvert fald første år, så kan det være en adgangsgivende billet til en gymnasial uddannelse på HHX eller STX. Eller noget andet lignende. Så det vil sige, hvis du står og er klaret ikke egnet, så lad være med at få tvivl. Der er rigeligt med muligheder for at komme ind på et gymnasie, selvom de siger, at du ikke er egnet. Som sagt, jeg har brugt mig selv som eksempel, der sagde, at jeg aldrig nogensinde blev klaret egnet i biologi og geografi, men jeg kom sgu ind alligevel. Og jeg skulle ikke op til nogen prøve eller noget som helst. Så først og fremmest, søg ind, hvis du ikke kommer ind. Ligger muligheden i, at du kan tage en 10. klasse derfra, hvor du så kan rette op på det, du gerne vil. Jeg opsummerer bare lige nu. Hvis du ikke kommer, eller hvis det ikke er hovedønsket, så er det altid HG, hvor du også kan komme adgangs, som også er adgangsgivende til en gymnasial uddannelse. Der ligger også muligheden for, at du kan finde ud af, om der er optagelsesprøver, og så kan man komme ind den vej fra. Men uanset hvad, ansøg for helvede. Det kan jo være, der er også mange, der springer fra, og hvis der er nogen, der springer fra, så efterlader de en plads, som du måske kan hoppe på. Og det vil jo være en mulighed for at komme ind, også i første omgang. Så hvis du er klaret ikke egnet, så lad være med at få tvivl. Der er masser af muligheder for, at du kan komme ind på gymnasiet, selvom du måske ikke kommer ind i første omgang. Så det skulle ikke være noget problem. Og til alle jer, der ser med her igen, hvis I selv har nogle spørgsmål, stil dem til mig på Facebook, Google+, i YouTube-indbakken, og jeg vil prøve at lave en video af det, og selvfølgelig holde jer anonym. Så indtil vi ses i næste video, gutter. I må have det godt. Hej.